Hej, jeg hedder Ida. Jeg er miljøingeniør og hydrauliker og arbejder hos Rambøll. Dengang, at jeg gik i gymnasiet, der var jeg glad for matematik og fysik og kemi. I min fritid, der gik jeg til spejder og kiggede op i natur og bæredygtighed. Det gav rigtig god mening for mig at kombinere de to ting, da jeg skulle vælge uddannelse. Derfor søgte jeg ind som miljøingeniør på DTU. Og jeg var så glad for at være der, at jeg fortsatte efter en uddannelse og skrev en PhD også, hvor jeg arbejdede med afløbssystemer, med klimaforandringer og med ekstremregn. Nu er jeg så hydrauliker, arbejder med design af afløbssystemer som ingeniør hos Rambøll. Meget af det arbejde, jeg laver til hverdag, det er foran en computer, hvor man sidder og kører en computermodel og laver nogle beregninger. Der er bestemt stadigvæk elementer af programmering og statistik i mit arbejde, ligesom der var i min PhD. Nogle af de ting, jeg er med til at lave, er for eksempel at regne på, hvordan man kan reducere mængden af spildevand, der bliver udledt til søer og til åer. Og selvom at jeg sidder foran computeren, så er man jo som ingeniør del af et meget større team. Så de ting, jeg regner på, de bliver rent faktisk bygget og kommer til at eksistere ude i virkeligheden. Jeg er også med på til at regne på nogle af de store skybrudsprojekter, der bliver lavet inde i København, hvor at vi kigger på, hvor at skybrudsvandet kan blive lidt hen, så det gør mindst mulig skade. Der er et element her af at lave grønne, trygge byer, som er rare at bo i. Jeg synes, jeg har et rigtig meningsfuldt arbejde, hvor jeg er med til at gøre en forskel.